Hej, velkommen til Brisbane. Flot solskinsdag i slutningen af april. Okay. Det her det er så vores hus, som vi har lejet i en 6 måneder i første omgang. Swimming pool. Vores bil. Skur, som fyldt op med flyttekasser lige nu. Godt nok har jeg et mand. Endelig er jeg blevet en mand, som har et skur. Men det er fyldt op med flyttekasser, så er det ikke så forfærdeligt fedt. Indgang til huset. Drejer lige så. Nej, selvfølgelig ikke. I kan ikke flytte rundt på jeres skærm. Ja, badeværelse. Meget normalt badeværelse. Udover der er ikke én, men 2 bruser. Haha, fantastisk. Videre herud. Bryggers vaskerum. Meget hurtigt. Skummel toilet derovre i hjørnet. Hvem har ikke lyst til at sidde ved siden af sin vaskemaskine og få en lille tissetur? Køkken. Ja, ikke meget at sige om det, udover at der er nogle mærkelige farver. God kaffemaskine. $10 på eBay. Det svarer vel til cirka 50 kroner. Vores stue. Ikke ret mange møbler, fordi vi kun skal bo her i 6 måneder. Så det er meget, meget begrænset. Vi har købt på en ny sofa og fjernsyn. Endnu en ting på eBay. $20. Cirka 100 kroner. Men ellers så er det ret tomt. Vi skal købe et spisebord også, men det er stort set også det hele. Så er der også 2 soveværelser, og værelser, eller hvad man skal kalde dem. Først så er det soveværelset. Det er... lidt rodet lige et øjeblik. Okay, så er det bedre igen. Men ja, ikke meget at se. Herinde. Ja, endnu et toilet. Lidt pænere. Og gæsteværelse. Ja, vi har ikke børn endnu, så det er ikke børneværelse endnu. Men planen er at få sat en seng eller gæsteseng eller sådan et eller andet her i. Men på den anden side, 6 måneder, ved jeg ikke om det er det værd. Nå, okay, videre herud. Og så ud til kommandocentralen. Ja, det er jo her, hvor jeg sidder og arbejder så hårdt, og nej, det gør jeg ikke. Jeg sidder bare og keder mig lidt. Selvfølgelig Karen har en af de der jobting der, som jeg er ret misundelig på, men det er svært. Der kunne være værre steder og ikke have noget at lave. Bord igen. eBay. $20, og vi kan huske, hvor meget det var. Det var cirka 100 kroner. Fantastisk. Og her er den så. Jamen, jeg ved godt, jer som sidder derhjemme og tænker på, hvor koldt det er lige nu at være i Europa. I er ikke misundelige, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Og det er vinter her. Det er vinter, det er i hvert fald efterår. Og vi har kun 27, måske 28 grader i dag. Så det er ret hårdt for os. Ja. Men ellers så hængekøj. Svømmepøl. Lækker. Det er så, ja, som sagt, og svømmepøl i vores baghave, forhave, kald det hvad I ved, bag plankeværket med alle vores små lille palmer foran. Ja, bare tæer. Det er det eneste, man går rundt med her. Jeg tror kun, jeg har haft sko på 3 gange de sidste par uger, men det er også fordi, jeg skulle være på restaurant eller sådan noget. Ja, det er så vores rundtur her. Den er stort set færdig. Her lige bag ved mig, der kommer I ud til indkørslen igen. Og der har vi så bilen. Så der er ikke så færdig meget mere at sige. Så jeg vil bare lige sige farvel til jer. Hej hej.